Hej alle sammen, og velkommen tilbage til episode 5 af min Let's Play. Og i sidste video, lavede vi den her farm, og jeg har også lavet en kaktusfarm og et sukkerrørsfarm, og så har jeg lige sådan ændret min tree farm, fordi jeg skal lave noget. Men ja, ellers så har jeg ikke rigtig gjort noget. Jo, jeg har gjort noget, men det er fordi jeg lavede en video, men så slettede jeg den, fordi jeg ikke havde noget at lave. Jeg gik seriøst bare rundt i 10 minutter og snakkede om, at jeg ikke havde noget at lave. Så jeg tænkte sådan, i stedet for at lægge det noget på YouTube, så bare lave en ny en. Men det eneste jeg har lavet er er at lave de her skilte. Det er det eneste, seriøst. Men vi skal lave en dyrfarm i dag. Og jeg har hakket rigtig meget træ, så jeg skal lige have nogle pinde. Jeg skal lave noget hegn, er det ikke sådan? Nej, det var det ikke. Så var det sådan her. Jeg tror måske det er fint, og så går vi i sådan her. Jeg tror det er også fint. Sådan. Jeg tager lige måske en stak med. Og den skal bare være måske sådan her. Og jeg tænker bare, at alle dyrene skal være sammen. Måske. Sådan. Ja, det er en elegant måde at gøre det på. Og grunden til at lave om, det var fordi min mikrofon, den sad, så altså, tænker jeg, at der er sådan et headset, og så den der mikrofon, den sådan, altså det er lidt svært at forklare. Den sådan, ja. Det var i hvert fald bare en fejl. Hov. Sådan. Han tænker bare, der kunne være dyr. Og der er en hel masse får her rundt omkring. Så ja, yeah, det er fint. Så vi skal lige sove, måske. Og så kan vi gå ud og finde nogle dyr. Jeg tænker bare sådan, så mange får jeg kan få. Og så kan jeg finde nogle. Jeg kan ikke få grise. Fordi jeg har jo ikke gulerødder. Der kan måske også komme en eller anden herinde der. Secure. Kom så. Vi gør lige sådan her. Ja, vi kommer til at gå rimelig langsomt. Please, du ikke falder der noget dumt for. Eller lille for. Du er ikke dum, du er ikke dum. Tak, du er sød. Nu er du lige nødt til at kunne dance like this. Så måske bare lige nogle af de her forhånd. Fire, det er fint.
Vi kan egentlig bare gøre sådan noget. Kan man også se mit flatte skin? Okay, ikke sådan. Bare for sjov. Det er fladt. Lad os kan godt selv lide det. Sådan er. Nok fordi jeg klikker på en forkert knap. Så sådan, hvorfor du den ikke? Men det er nok fordi jeg klikker på F4. Gør bare lige sådan her. Ikke gå ind foran mig for. Don't do it. Gør så. Gør så. Gør så. Ja, dygtig for. Gør lige sådan her. Og ja. Så. Jeg tænker, om det kun er for at køre, og det er ikke sådan hunden og sådan noget. Men når filen kan jeg finde kyllinger og køer. Jeg har virkelig ikke set nogen. Vi kan bare dræbe de får, der er herinde. Ja, vi dræber dem. Og jeg også i sidste video, så havde vi sådan 4 minutter tilbage. Og der kunne jeg ikke nå at lave en farm. Så. OMG, der er mange får. OMG? Oh my god, der er mange får. Seriøst. Kunne halvdelen ikke bare være et eller andet? Det lød lidt handicappet. Okay. Hvis jeg dræber dem, så bliver det nok til kyllinger for. Hest, grise, køer og får. Eller sådan noget der stil. Brun. Hømfor. Dø. Ej, det har været mega sjovt i skolen i dag. Fordi vi har drukket te og spist kage og set en lidt voldelig film. Som der kun er for 11, som der er for 11-årige opad. Men bare lige for sjov. For det er lige... Hester. Oh my god, det er heste. Bare lige for sjov. Hvad hedder det? Gæt, hvor gammel jeg er. Jeg bliver snart noget andet. Jeg er noget, og så den, der vinder, får et shoutout. Hvad er det? Og nogen fra klassen må ikke. Så for eksempel dig, Freja. Du må gerne gætte. Men du får nok ikke et shoutout. Fordi jeg går i klasse med hende, så hun ved selvfølgelig. For sure. Nå, jeg tænkte sådan, det er et skelet. Men, ja, det er fordi jeg virkelig ikke har noget meget mad. Men nu har jeg fået 18 stykker kød, så det tror jeg er fint for lige nu. Eller for lige resten af den her episode, måske næste også. Men jeg skal gerne have en sad. Og så også bare lige skriv i kommentaren, hvad I synes hesten skal hedde. Hvis I altså noget at se den. Gør bare lige sådan her. Jeg bryder hjem. Selvom det er mit eget hus. Hvad er det fint, når det lige er sket der? Bare sådan, jeg skal en selv. Nu er det skal dance like that. Kom nu. Går lige sådan der, så der. Nej, det skal der nok være. Bare der. Der. Og du vil nu, det skal dance like that. Og så kan vi lige putte dem der i, og så også lige nogle her i. Bare lige sådan. Yes, vi har fået en hest. Eller vi får en hest. Vel, jeg tager lige 2 sadler med. Hvis. Nu. Hvis. Nu. Yes. Oh, please. Hvis den nu er 2. Det kan være lige meget. Så. Please. Så er 2 eller flere. Kom nu og spis. Jeg vil virkelig ønske æbler gav mere. Det er faktisk noget godt. Man skal spise mindst 5 frugter om dagen, eller 3 frugter om dagen, eller sådan noget. Selvom vi har lige haft en sådan, eller lige, for her ikke så lang tid siden, så har vi haft en
sundhedsuge. Se, hvor smuk den er. Og så ved jeg det en gang. Prøv lige at se, hvor sød den er. Der er flere! OMG! Det er den her skal jeg have, fordi det var den første, jeg så ud. Bare rolig. Og det er lækker. Nej, lad være med det der. Det er... den elsker mig! Den elsker mig! Der er græskar. Hit med nogle græskar. Vi skal virkelig også finde nogle slime. Altså, man siger, at græskar er mere sjældne end diamanter. Men jeg finder tit græskar. Ej, hvad for nogen skal jeg tage? Nej, jeg tager den her. Hvordan filen skal jeg gøre det? Det var en forkert. Du er lidt stedig, hva'? Jeg tænker måske bare at grave den her ned i et hul. Vi stiller den bare lige hernede. Fordi den kan komme derned. Sådan. Så kommer vi også hurtigt frem og tilbage. Yes! Okay. Hyp, hyp, lille hest. Ui! Yay, heste! Jeg ved så meget, hvad jeg skal kalde den her video. Kylling! Jeg skal have noget frø. Jeg kan godt lide at ride på en hest, imens jeg transporterer en kylling. Elegant. Se. Ui. For søren. Kom der. Kylling. Kylling. Jo. Kom så. Jeg tænker sådan lige hurtigt, kan jeg ikke bare transportere den her? Kan jeg ikke bare ride på den her? Han til den anden, men hvordan skal jeg se den tilbage? Okay, jeg tror lige, jeg kan nå at hente den meget hurtigt. Og så få den ind. Jeg skal virkelig skynde mig så. Den der kylling, den får jeg bare ud for video. Fordi så har vi 2 kyllinger. Og så kan de få babykyllinger. Eller den der kylling. For søren, jeg dør lige om lidt. Jeg dør så meget, jeg dør. Fordi der bliver nat lige om lidt, og der kommer monstre, og jeg kan risikere at dø. Som jeg gør! Det tror jeg bare ikke der. Please, jeg ikke dør. Jeg har fået en kylling. Jeg har fået heste. Yay! Jeg elsker heste. Yay! Haha, Freja. Hej. Jeg skal virkelig have noget mad. Men ja, jeg skal lige hen til det med det her. I min kiste. Eller måske ikke. Jeg tænker lige at ende videoen herinde. Ja, jeg håber virkelig, I nød den her video. Med min farm og sådan noget. Please like og subscribe. Det kunne være dejligt. Og vi ses i... vi ses i min næste video. Hej hej!